himmelfænomen, der er årsag til stor signalforvirring for os jordboere i denne tid. Lige nu sender lokalradioer i Sønderjylland, nemlig på hollandsk. Det er med hjælp fra himlen, at sønderjyderne hele dagen har været en anelse mere globaliseret, end de plejer. TV-signaler, radiosignaler, politi- og taxaradioer. Radiobølgerne i atmosfæren har i dag spillet især sønderjyderne et pus. Radiomontørerne er sendt på overarbejde. 8:30 begyndte telefonen at ringe, hvor folk der var fortvivlet over, de kunne ikke se morgen-tv, og de kunne ikke høre radio her til morgen, og de stationer, de normalt lyttede til, kunne de ikke høre. Og når de så søgte lidt på deres radio, så lige pludselig så hørte de en hollandsk radiostation. En helt særlig atmosfærisk forstyrrelse er på spil. Radioerne spiller ikke, hvad de skal. TV'et flimrer. Men bare roligt, hvor myndigheder har en forklaring. Op i atmosfæren deroppe, der danner der sig et ionlag, som faktisk overfor radiobølge virker ligesom en metalplade. Så en fjernstations radiobølge støder op på den metalplade, som vi nu kalder dem, og så bliver det reflekteret ned her igen. Fænomenet optræder heldigvis sjældent, for vi har ikke en jordisk chance. Men det kan ikke gøres noget. Det er et naturfænomen oppe i de høje luftlag der, og vind og vejr ordner det selv igen. Så den magtesløse radiomontør kan bare vente, til radiokanalerne igen er på danske hænder. Jeg snakkede med en i eftermiddags, der kørte rundt ned i Esbjerg og hørte Radio 5 fra jagt ned fra Holland. Det er noget af en oplevelse, men så hører vi lidt af det radio, de laver i de andre lande. Jeg kan vide, om de så hører også ned i Holland. Så heldige er de næppe. Også andre steder i landet har de atmosfæriske forstyrrelser påvirket radio- og tv-signalerne. Det er dog sjældent, at forstyrrelserne er så omfattende, som de har været her det seneste døgn. Kaos truer på landets